man ikke komme ind og få en fadøl, altså. Hvad så? Skal den bare have maks gas i aften? Har det været en lang tur? Jeg brækker mig sådan 5 gange dagen efter. Alright, så er vi fandme back in business. Hvad så sammen? Velkommen til endnu en tur-vlog, inden vi lige starter. Så husk lige at smide et subscribe her på kanalen. Jeg kan se, at der er rigtig mange, der kigger med. Men I stopper ikke. Lav om på det. Jeg skal i dag spille til Greno Beach Party, hvilket er en af de større gigs, jeg har spillet til. Jeg skal nok ikke spille så lang tid. Jeg har lidt fundet ud af meget sent, at jeg kun skal spille 20 minutter, ikke de der 45, som jeg plejer at spille. Take it or leave it. Det er sgu bedre end ingenting. Jeg skal afsted her kl. 15. Den er 10 minutter i 2 lige nu. 10 minutter i 14. Jeg har jo ikke travlt, for jeg sidder lige nu herhjemme. Men jeg har travlt lige med, at jeg har et USB-stik, som jeg ikke har opdateret noget tid, og jeg vil gerne tage nogle nye sange med i dag. Så lige gang med at hente tracket her, og så skal jeg også lige hente nogle andre sange. Og så bliver det fucking godt i dag. Jeg skal nemlig kun spille 20 minutter. Det er også derfor, at du ved, jeg er nødt til lige at strukturere lidt om, fordi så er jeg nødt til at finde nogle sange, der er lidt mere tryk på. Så længere tid du spiller, desto mere balanceret musik skal du have, og desto kortere det er, desto mere intenst og pakket skal det være i form af musik. Det er jeg i gang med. Konen er i gang med at lave mad ude i køkkenet. Jeg har fået samarbejde med HelloFresh igen, så hashtag claim. Man kan bruge min rabatkode, den står lige her. Men passionskrydret kyllingepasta. Meget, meget flot. Glæder mig til. Imens wifi lige er i gang med det, så skal jeg lige have fikset det sidste musik. Fred, tourmanager, skal selvfølgelig med. Så joiner Vigo, og så joiner Julius også. Så vi kommer til at være en lille flok gutter, der skal afsted. Og der er god backstage med alt muligt andet. Så det skal nok blive godt i dag. Jeg glæder mig. Let's fucking get it. Vi har Jule og Vigo med i dag. Goddag. Hej, nej. Vi skal hygge os. Nej, jeg har hørt, der er dobbelt op på smør i backstage. Åh, oh, ja. Skal vi ud af Europa nu, det er helt sikkert. Det må være det forløse snackbord, som Fred han har sagt. Man kan tanke alle livets glæder her. Der er lidt vingummi, både surt og engelsk slik. Jeg skulle lidt af det hele. Er der buggles? Bubles. Og til hysteria. Føler man sig rigtig vigtig. Så lige bacon snacks, og det er super dejligt og sådan noget der. Og der er også vandmelon, men det gider vi ikke, det undgår vi. Vi spiser i stedet for, hvad det du har i hånden der? Det er guldkaramel. Det er karamel twist. Jeg elsker karamel twist. Jeg vil gerne kunne filme mig foran, men der er for mange mennesker til, at vi kommer derned. Jeg har lige fået en madbams. Og vi skal ned og smage på buffeten. Jeg fik lige at vide, at der var 10.000 mennesker. Jeg føler bare overhovedet ikke, det ser stort nok ud til, at der går. Jamen det er ikke særlig bredt, men det går fucking langt ned, tror jeg. Så det skulle se, den ser større ud. Også ja. I det bolle med der. Jeg tror, det er hele pladsen. Ja, det er hele pladsen. Tæller du det, tæller du det med, så er du også 30.000 til gangen. Ja, det er det. Altså hele minus, kildebakken. Minus en. Så er der, ja, der er en, der røget ud. Fred, han springer direkte over salatbaren og går over i kødet. Nej, jeg tænker, at jeg tager det her efter kødet, så ved man jo meget plads, man har gør med. Vi skal næsten lige have en introduktion til grillen. Jamen, giv mig en her. Der er koteletter, der er steaks. Og der er også pølser, hold op. Nej. Der er pølser, og der er kyllingespyd. Hold op. Og der er køb. Og frikadelle. Nej, er der også frikadelle? Så giv mig en. Jeg har lavet bestilling, så. Er der bunser også? Jeg er nødt til at smide kameraet. Jeg skal over have nogle dunser. Der er blevet tanket op. Ja, det er på grøntsager. Det vil ende, den har spist. Ham der vagten, han lige var op og sige, ikke i dag, fordi jeg lige foreslår at hoppe ned til folk. Ja, du fik, der var en af nikket dernede for at gøre frem til ham. Jamen sikkerhedsvagten, han var klar, men ham der den anden kom op og sagde, ah nej, det stopper nu og sådan noget der. Det var senmændene. Ja, det var senmændene, de var sgu lige tilfreds. Så hoppede jeg lige ned alligevel og stod og hoppede.
Fuck, det var grineren det der. Altså, jeg var sikker på, at vi skulle have haft dig i hænder og arme og bare kaste dig ud. Bare kaste dem ud over. Der hoppede ned der i den der pitgrav der. Jeg planlagde at komme over, men jeg vidste godt, det var suicide, hvis jeg gjorde det. Folk stod bare og rev min t-shirt og blev red i håret og en finger i numsen og sådan noget. Det var en fornøjelse, der fucking Reno Beach Party. Igen næste år. Slet is. Hvorfor kan man ikke komme ind og få en fag? Jeg har fået taget flere billeder, end du har. Jeg har ikke noget at skrive med. Det er ikke for meget. Find en tus. Du skal finde i. Jeg er finde i. Hvornår jeg kom på arbejde? Hej Morten. Hej. Jeg skulle til at kalde dig Joachim. Hej Jakob. Joachim. Mælesnakken. Jeg har fået en lille bajs. Ja, det har jeg ikke. Nej, du skal spille Skagen i aften. Ja, det skal jeg. Ja, har du langt hjem? Ja, 5,5-6 timer, ikke? Så er vi hjemme godt klokken 6. Det skulle jeg der ikke bede om. Der står du op, og så skal du ud og træne. Hvorfor snakker jeg jysk? Det er fordi, du er i Jylland. Ja, det var... Man skal ligesom blande ind. Hvad så? Skal den bare have magt gas i aften? Har det været en lang tur? Det er sådan nogle ting, jeg får at vide, når jeg kommer på noget. Ja, det er altid. Har det været en lang tur? Ja, stille og roligt. Skal den have magt gas i aften? Ja, det skal den. Bare kom sådan lidt. Nej, skal den ikke. Nej. Og jeg var lige 10 minutter fra. Ja. Rigtig København, ikke? Jeg er 10 minutter fra alting her over Jylland. Ja, er det det? Det, altså, det er ikke sådan at være DJ, når man bor i Jylland. Alle dine fradrag, du ved, de første 24 km kan man trække fra. Ja, det kan jeg ikke. Du har et fradrag på 14 kroner, mand. Jamen, kan sådan hårdt langt. Haft dem ligesom lidt bowling. Jeg rammer ikke en skid. Hvad siger vi om i dag, boys? Det var fandme i orden. Genialt arrangement. God stemning. Det var fandme fint. Der var fandme mange søde mennesker om bagved. Der var også lige godt overtal af lidt for fulde mennesker. Men det var også, i forhold til sidste år, der havde de jo bare... De sidste mange år, der havde de vist bare kørt, at det var blandet backstage. Men nu har de så sådan en rigtig artistområde. Hvilket godt kan lyde måske for nogen lidt arrogant, men du ved, at man lige har mulighed for... Som en person, som tit rigtig mange folk gerne vil være fat i, lige kan trække sig og ikke skal tage stilling til fulde mennesker. Fordi selvom folk lige nogle gange er flinke, du ved, så er de også bare lidt for pushy og mærkelige. Sådan noget. Der er fint nok, at jeg hopper ned til folk, og folk lige hæver fat. Men nej, ABC Key Beach Party. Det var fandme sindssygt. Var det underbukser? Jeg har sendt til munden, ham der. Men hvad fanden er det næste? Vi skal til Skagen om et par dage. Ja. Så det bliver 100, og det er sgu bare... Tisvilde, kilder langt. Nej, vi skal ikke spille. Vi skal bare op og hygge og op til noget for Red Bull og lave lidt content. Så skal det blive nice. Måske lige sidste gang vi var der, der gav Red Bull altså bare sådan kort, så vi bare kunne safte os lidt ned. Så bare kortet der. Så skal det nok blive godt. Skide godt. Og tøjet her, det kommer meget snart. Du var helt overrasket over, Victor. Det var det nye ansigt, var du ikke det? Jo, det er fedt. Det er fandme fedt. Det er jeg fandme glad for. Det er en ny stil. Good morning, Vietnam. Det er torsdag dag, og vi skal til... Musik er lejet, Tisvilde er lejet. Fuck, jeg er bleg her. Jeg kan se, jeg hygger den. Jeg har stået lige i morgenkrummet i gang. Der er alt det nye kluns, man har kæft, mand. Jeg er lige i gang med at skrive med producenten. Og produktionen den er færdig. Den skal bare smides på en palle, og så skal den sendes hjem. Fucking lækkert. Og udover det, så har vi fået sendt et meget lille antal hjem af dem. Der kommer til kun til at være 100 af hver. Og vi har fået sendt 15% af lageret hjem. Så det vil sige 15 stykker af sådan nogle her, og så... Hoodies, mener jeg, kommer kun i 50 versioner. Så dem er der 7 stykker af, cirka. I nogle meget få størrelser. Fuck, jeg er træt, mand. Klokken er der omkring 8 eller sådan noget der. Jeg har lige fået varme noget fresh. Fordi at nu var jeg lige alene hjemme i går. Kæresten var på arbejde. Så der er lige sådan en skruergud der. Den bruger backhuden, som står lige her. Får man god starterabat på HelloFresh, hvis man ikke har prøvet det før. Det er sådan nogle måltidskasser. Mega lækkert. Nu kommer jeg ikke fra det. Der bliver sendt 15% hjem og lageret, plus der bliver lavet nogle limited edition trøjer sammen med et firma, som vi kommer til at lave et meetup med her i næste måned. Det er lige før, jeg kan sige det her i videoen. Kan jeg godt det? Jeg tror jeg godt, jeg kan. Vi laver det sammen med Streetbill. Der laver vi 2 eksklusive trøjer, som man kan se lige på skærmen her, som der kun kommer til salg til det her meetup her. Vi laver et meetup. Datoen står lige her, og det bliver fucking fedt. Der kommer til at være lidt god musik, jeg tager DJ-pult med. Der kommer til at være lidt snacks, der kommer til at være lidt lækkert at drikke. Der kommer til at kommer bare til at være en fucking fed dag. Så hvis der er din kammerat, der godt kunne tænke jer både at se og prøve det nye tøj eller købe det, så er der mulighed for det her i Streetbill, som er lokaliseret i Aarhus.
Der står nok nogle ting også ned i beskrivelsen, når jeg bliver klog på det. Og udover det, det vejr der, det skal jeg satme ikke bede om. Musik i Lejret, det er jo sådan en festival nede i nærheden af en strand. Og sidste år, der var det fint nok først, og den anden dag, der var det godt nok en sløj oplevelse. Håber det bliver fint, håber det bliver fint. Men jeg skal pakke, jeg skal lave noget mad, og skal vi til Musik i Lejret. Grunden til, at vi faktisk skal på Musik i Lejret, det er jo fordi, vi har et, eller jeg har et samarbejde, et mini-samarbejde med Red Bull, hvor vi laver nogle ting engang med dem. Så jeg er blevet hyret til at lave noget video for Red Bull TV. Så jeg har sådan en lille en her, som er der skal om på mikrofonen. Og så skal jeg rundt og interviewe folk, og det optager vi til Red Bull, hvilket er mega nice. Kommer ikke op på den kanal her, men jeg gerne vil have det. Så det er mega nice at lave det for dem. Dem er man, de er sgu gode at være venner med, de er sgu flink, de laver sjove ting. Altså især bare sådan noget med festivalen her, du ved, at man kommer afsted og optager på sådan noget her. Det giver sygt god mening, synes jeg selv i hvert fald. Morgentræt. Jeg har forpakket min task. Jeg har mandekameraet her. Det var det, vi skød studenterugendokumentaren på. Hvis I kan se den endnu, så kan I se den. Den har vi virkelig brugt meget tid på. Og så har vi en kuffert her fyldt med tøj. Så jeg har kun to hænder, så jeg skal ned i bilen. Få det pakket, og så skal vi afsted mod Tisvilde Leje. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har sagt Gilde Leje så mange gange. Det føler jeg lidt, det er det samme. Eller det er ikke kælenavn, men det er dummer det ikke. Så jeg er fat tilbage. Så er vi fandme på farten igen. Mr. Tour Manager Fred er klar til lidt to-dages ballade på festival. Vi har sagt til os selv, fordi nu har vi haft så meget run for den sommer her, at vi tænker, at vi får skudt så meget katten som muligt. Fordi at også vi skal lave det til Red Bull, og vi skal lave det mens festivalen er i gang. Så vi skal optage rigtig meget dag, så de kan bruge det i morgen og overmorgen, som også er en del af festivalen. Fordi man skal gerne poste tingene, mens tingene er i gang. Det er en fuld knald i dag, og så tænker jeg, vi bruger i morgen. Vi skal også i aften på at hygge os lidt, og bare tage det stille og roligt. Snak med Red Bull-drengene også. Der er nogle rigtig mange fede folk inde hos Red Bull, som også er til eventet festivalen. Så det er bare god stemning all around. Er I klar? Har man overhovedet været på tur, hvis man ikke har været på den legendariske Circle K? Nej. Det er jo ikke nummer 1. Den første Circle K i syd for Aalborg. Nummer 2, nummer 1, det er hjemme fra 5. Det er hjemme fra 5. Jo, Nicky away. Så er jeg ikke helt dum med sådan en ældret her. Start din opladning. Fuld energi. Så. Sovser vi op herinde i butikken. Jeg vil sige, til folk, der pendler meget, så kan det altså ret meget godt betale sig, så få en ellert. Der er sæd med run på 160 kWh. 40 minutter til, at vi er 90%. Vi skal nok bare på 80 eller sådan noget der, så er vi i hvert fald godt kørende. Der er nemlig ikke, jeg tror, der er én ladestand af hele Tisvilde. Og den ved jeg ikke, om den ligger inde i byen eller hvor den gør. Men det får vi se. Det får vi se. Så er vi ankommet til Odden. Den er helt dyr. Jeg vil sige, at vi kommer til at drikke så meget Red Bull her den næste par dage, vi nok bliver ret trætte, når vi kommer hjem. Men og vi har aftalt i dag, at planen er, at vi skal, der er nogen, der hedder Bless You, der spiller i aften kl. 2. Der kender vi nogle af de gutter, der er med til at arrangere det. Det skulle vist være ret hård elektronisk musik, så det glæder mig til. Og så resten af dagen, der skal vi selvfølgelig optage og få en masse i kassen. Og så safter vi os ned i aften. Og i morgen. Så lad os se, hvor vloggen ender. Vi er sgu havnet i Tisvilde, ligner det. Fandme meget vejarbejde herude, mærke. Hæft, man føler, man er i ulandet. Og det var den første Fiat 500 med cabriolet, vi lige så der. Hold da kæft, mand. Der sad tre fine piger og bare skulle have noget smæk på. Kæmpe rigmandsenergi heroppe i Nordsjælland. Jeg tror ikke lige mig og Fred, vi måske er helt crowded til at være heroppe. Altså mig og Fred, vi har jo den egenskab, at vi adapter os til omgivelserne. Altså jeg har ikke taget nogen hørskjort, men det har jeg ikke. Jamen det er det, jeg har ikke taget mine hørbukser med. Så. Men vi adapter ind lige så stille. Vi blender os ind i mængden. Åh, hej, krise. Jeg har ikke taget mine hørbukser med. Hej, hej, hej. Men jeg kan også godt forstå det. Det hedder Skagen uge 29. Jeg skal så godt nok spille i Skagen på lørdag. Men det er ikke fordi byen fejler noget, men det er bare sådan blevet lidt prullet, fordi at det er sådan et Sunny Beach energi op. Der er rigtig mange fra Aalborg, der tager op og fester op i Skagen. Hvilket som udgangspunkt er fint nok, men det vil sige, at når man selv er fra Aalborg af, så betaler du basically 5 gange prisen af en flaske vodka i Skagen. Og det er de samme personer, som er oppe i Aalborg. Det er de samme mennesker, du ser. Især når man er fra Aalborg af, så det er ikke sådan helt vildt spændende. Kvaliteten er også lidt faldende. Men musiklejet, jeg tror, at de vinder lidt på, at det går lidt dårligt op i Skagen, tror jeg. Hvilket er lidt synd. Det er altid godt at komme op til Skagen og lige se på nogle fine biler og lidt rige mennesker, der går rundt og flotter sig og har det fedt og sådan noget der. Det er god energi, det er motiverende, det er lækkert. Der var den første, jeg også gjorde. Og så lige en hvidvin i hånden. Der er pissegodt vejr. Vi troede, der kom til at være regnvejr, og det kommer der også til ind i dagen ifølge vejrudsigten. Men det ser ud til at være rigtig godt solskinsvejr i dag, og det er heldet med os, fordi vi skal rundt og optage forhåbentlig solskin og lækker festivalsvejr, så Red Bull lige får noget lækkert godt content. Pisse lækkert, mand. Pisse lækkert. Jeg stjæler nøglen! Nej, det er sgu da dernede, ikke det? Ja, jo, det er samme sted som sidst. Vi har boet her sidste gang også, men Fred han har vist været penthouse ovenpå. Altså, vi bytter, hvis det er fuld lort. Ja, det gør
Hvis det er fuld tismis. Jeg fik ved, det er det dig. Det var kraftigt med det samme som sidste år, mand. Det er sikkert sådan noget, hvor jeg skal skide på gulvet eller et eller andet. Fedt, så er det ikke mere spændende. Men vi der skulle begynde at regne lidt og så videre, og jeg skal ind i, vi skal løbe rundt med et kæmpe stort kamera. Så vi lader kameraet lige her. Og så når vi kommer tilbage igen, så har vi optaget en masse. Det er en turvlog, så I får rigeligt med content i forvejen. Nu skal mig og Fred ud og arbejde. Det betyder Red Bulls. Det betyder vodka. Det skulle være det fedt. Vi skal lige finde noget mad først, ikke? Vi har ikke fået andet morgenmad, har vi det? Nej. Vi skal finde noget mad. Vi opdaterer. Der var kø op til barn. Så vi hentede to. Gutterne! Ja! Det vil blive lidt sløret. Jeg har kørt vodka Red Bull de sidste halvanden to timer. Vi snakker om lidt tidligere. By the way, jeg har fået fucking meget på den dumme. Nej, ikke på den dumme. Jeg har fået fucking meget drik. Får lidt rosé nu. Jeg er lige med nede at tisse. Det var så lang tid, jeg har været så fuld her. Jeg har været ude og DJ rigtig meget jo, som I nok også har set i alle de her turvlogs her. Men jeg har ikke rigtig fået drukket særlig meget. Og det er fordi, når man spiller klokken 2 et eller andet random sted i Jylland, så er det ikke en sted, at I kommer hjem med tømmermænd. Så det er første gang i meget lang tid, man lige har lov til at give lidt gas. Og få lidt indbords. Okay. Hvorhen? Deodoranter og meget andet lækkert til dig, eller en du har nær. Vi skal op og spille det sidste job den her uge her. Så musiklejret, det var en kæmpe succes. Jeg blev godt nok, altså okay, det der sker, nu får jeg lige en recap her, mens jeg lige tager sko på, fordi jeg bliver fucking fuld til musiklejret. Jeg brækker mig sådan 5 gange dagen efter, og det har så dårligt mit liv. Først hjem i dag, men vi tog hjem i går først lidt. Okay, det kan jeg ikke. Og jeg stod og så de der Red Bull ansatte, jeg stod og kiggede mine øjnene, så du er fucking ked af det. Men fuck, jeg har det dårligt. Den, altså, den skal have. Ej, så er det mest tavlige i verden. De har de der restauranter i byen, har også bare skruet priserne op. Jeg tror, man betalte 150 kroner for sådan en middelmådig om til svil. Pizzamandspizza. Ja, ja. Og så, så er det, at jeg bestiller et snackfad. Fred, han mener, jeg skal have mad indenbords, og det skal være salt. Så får jeg sådan et snackfad, og der er med løgring, der er hot wings, der er mozzarella sticks. Alt det, der ligger noget. Der er ikke salt på noget af det. Ja. Det er direkte fra den gyldne brønd, og så op på et fad, og så lå der sådan noget rucola-salat blandet på. Det koster 150 kroner. Jamen så får jeg det der, og du ved, der er bare ikke noget salt på, og jeg har bare sådan et, altså, der gik 30 minutter efter, vi var kørt, jeg brækket op igen. Det var så ulækker en tur. Ja, aldrig igen. Hold da op. Så er vi fandme kommet til Skagen, mand, og der er så mange flotte både heroppe. Jeg faktisk... Undskyld. Du filmer bare det her. Det er faktisk herude foran Buddy Holly i aften, som er det legendariske Skagen Smackdown. Det kan jo være, at der er en, der rekreerer den klokken 5 i morgen, når han forlader klubben. Det ved man jo aldrig. Overraskende nok. Folk har spurgt mig siden starten af ugen. Åh, skal du ikke til Skagen? Og sådan noget. Nej, jeg skal ikke til Skagen. Man kan godt forstå, at I spørger, fordi når jeg går ind på min YouTube-kanal, jeg tror, at man kan sige, at de sidste 3-4 år finde videoer og streams og så videre, at jeg har været i fucking Skagen. Og det kan jeg også godt forstå. Men som jeg har sagt tidligere i den vlog her også, det er bare ikke det samme, som det har været. For at sige det mildt, nu er jeg kæreste på, men skud ud til jer, der ikke har. Når man er fra Aalborg af, du betaler 5 gange priser for at se de samme 10 sekunder. Det er måske ikke lige det politiske svar, men se de samme tøser, som du gerne vil score, ser du op i gaderne her. Du betaler bare lige 100 kroner for en fadøl og 5 gange så meget for en vodka. Så jeg skulle hellere bruge, hvis jeg skal bruge 10.000 på en bytur, så gør jeg det fandme på Ibiza. Ibiza. Der bliver han sgu serveret hotdogs i gaden. Altså, det er lige her. Det er lige der. Lige her på det her hjørne, han går. Men jeg kigger tømmeren. Det er lige her på hjørnet, hvor at han kommer gående, så pifter han lidt tilbage. Hey, undskyld, du finder bare det her. Og så går han bare over. Og finder han bare et offer. Og så giver han ham bare en. Og jeg forstår det ikke. Jeg kan ikke være ung. Jeg kommer op på lige, jeg skal op og spille, jo! Jeg bliver reddet til side! Hallo, Jackstein! Jeg elsker dig! Vi er blevet sendt ind i det eneste baglokale, der var sidst, jeg var her. Der var vi ovenpå. De laver nok 300-400 om en dag. Hvad sker der?
Velkommen til dagens pengetips. Jeg lige sat mig på en cola-kasse herude i baglokalet. Vi er blevet forvist ind til sådan en cola-depotrum, fordi det backstage, der er normalt, der er det ovenpå, men det er jo også det bliver brugt som klub i dag. Så vi står her for en kold cola den show for varmen. Det kan altså meget. Men igen, respekt til dem, som møder op i dag. Efter en lang uge, det har været druk lige siden søndag. Der har været rosé brunch, der har været det ene eller andet. Fandme klar til ballet. Sidste klubjob på turen. Let's get it. Hvad så skal I have det godt? Så vi skulle på vej hjem mod All the Boards. Det var sgu en fornøjelse. Der var ikke lige så meget smæk på, som det faktisk var sidst. Og det var faktisk næsten lidt mærkeligt, synes jeg, i forhold til, at det skal nu 29. Men så igen, det havde jeg gang lige siden søndag, og det er lørdag i dag. Så det vil sige, at dem, der var der i dag, de kørte på sidste strå. Det var en god fest. Folk var glade. Der var nordmænd, der stod og kiggede mærkeligt på mig. Der var sådan nogle ældre damer, der også stod og flyttede med mig, tror jeg. Jeg stod og gav mig øjne og sendte mig hjerter. Og det er pisse god stemning. De er fra Norge af. Jeg kommer aldrig til at se dem igen. Det var en kanon fed uge. Jeg har godt nok brækket mig meget. Det var heldigvis kun på en dag, så det var ikke spredt ud over flere uger. Flere dage. I hvert fald, tusind tak fordi du så med i video her. Hvis I godt kunne lide den, så husk nu at smide et like. Der kommer jo ikke så mange flere tourvlogs lige i den her periode her, fordi at vi skulle have overstået den, men jeg vil sige, jeg tror det er den 7. eller 8. tourvlog der. Altså der er satme også blevet kørt tryk på igennem. Så det er fucking lækkert. Jeg skal til Grøn Koncert i morgen. Det bliver så hyggeligt og så nice. Slattes! Ej, det ser jeg så bare. Og så lidt... Det er altså bare shots, tror jeg, ned langs. Sådan en ammunitionsarrangement. Så yes. Tag vi så med. Vi ses i næste video.